Du har været til Driving Change certificeringskursus. Hvordan har det været? Det har været super godt. Jeg kan rigtig godt lide, at vi har mixet og fået noget teori, og det kommer sådan løbende, og så har vi også fået lov at få nogle rigtig konkrete praksisværktøjer, som vi har prøvet af ude i nogle grupper, og i de her gruppedialoger har der også været rigtig mange gode input fra medkursisterne, og vi har fået diskuteret, så det har sådan været med til at få det ind i kroppen, synes jeg, og prøve det lidt af allerede her på kursus. Hej Martin. Du har været på Driving Change certificeringskursus. Ja. Hvordan har det været? Rigtig spændende, rigtig gavnligt og givende, synes jeg. Lært en masse. Kendte lidt til forandringsteori i forvejen, men jeg synes virkelig, at jeg har fået meget ny viden. Er der noget af det, der har været på programmet, som du tænker, det skal jeg i hvert fald have prøvet af? På det hele af, tror jeg, og faktisk det, der har været med til at hjælpe med det, er, at vi har ligesom taget en forandring fra starten til slut. Og der er kommet værktøjer til alle dele af processen, så jeg tror, det har hjulpet med lige at få en samlet struktur på, hvad værktøjerne undervejs. Og så er jeg især blevet interesseret i forandringskommunikation, så det er noget, jeg vil hjem og nørde noget mere i. Fedt. God fornøjelse med det. Tak skal du have.